Miriam har fundet en anden. En parkeringsvagt. Det lyder ikke rart. Han er 36, så ja, det gjorde han i stort nummer. Han tager også skraldeposen med ned, når han har ordnet hende. Har du mistet? Hej, Bea. Hvad fanden er det, der er svært ved at forstå, man ikke må køre på hovedgaden? Hey, far. Giver du en kop kaffe? Nej, jeg skal bare arbejde. Hvad fanden laver du her? Den her lejlighed skal være fraflyttet for den første. Der skal ikke være nogen her. Rumænia, Bulgaria. Så kom og dans. Natten lang. Hvem er hun? Det er faktisk pige. Det er bare ikke en slags pige, vi plejer at få. Ja, så skal du også bare nyde, hvis det er. Vi har begge to været sammen med hende, og vi er begge to blevet raske. Og lægerne kan ikke forklare det. Ja, så tillykke. Altså, hvad fanden skal jeg sige? Og jeg skal ikke opereres. Jeg kan hoppe, og jeg kan springe. Yderpunkter. Jeg tror godt, du kan huske John. Vivi og John. Hej, Bjerg. Jeg har taget anaboliske i 4 år. Ja, ja. Kommer sgu nok til at miste synet, det her. Jeg har sklerose. Per. Tak, fordi du hjælper os. Du er et godt menneske. Men han er god nok, John, der. Han skal nok være meget forsigtig. Vi skal være glade for, at vi kan hjælpe mennesker. Og hun kan lide det. Hun smiler og er glad, fordi hun gør nytte. Hun er en engel. John, han dør for sin dreng, hvis ikke han kommer ind til pigen. Vi kender jo hinanden, Per. Vi er gamle venner. Vi gør noget rigtigt. Endelig gør vi noget godt, Per. Endelig gør vi en forskel. Hvad så nu? Ja, så er du så en sukkergris.